Jeg så også for fjanteloven. Ja. Det har jeg lært af Anja fra Slagelse. Så det har jeg lært fra Anja. Nå, Anja fra Slagelse, ja. Ja. Ja, det er godt. Det skal man også. Ja. Nu har jeg været i udlandet og arbejde nogle år, så kom jeg hjem. Så kunne jeg rigtig mærke,